Så er vi klar. Vi har spillet. Weekendappen. Hvem skal have flødebollerne? Jeg har ikke spillet. Er det Laura? Er det faren? Er det Silke? Er det Tobi? Eller Tristan? Tristan, hvor mange fik du? 65. Silke? Ja, så skal jeg lige dø. Jeg fik 54. Kan du, 54. Tobias, hvor meget fik du? 74. 74, Tobias. Nu. Nu og hvad fik jeg? 85. 85. Så far, han vinder flødebollerne. Nej, nej, nej. Lo, lo, lo. Nej, jeg fik 0. Du fik 0. Far, må jeg prøve at gå ind på spil? Kan lige gå ud af det der. Nå, nej. Hallo far, må vi gerne få noget også? Må vi også få noget? Jeg snyder. Hvad? Prøv at se. Hvis I kigger på otallet, så er det lavet fake. Jeg har lige lagt der nogen på. Men man ser det, når den er herude, så tænker man, der er 5. Må jeg se? Hvad er det rigtige rekord så? Min rigtige rekord er 55. Sådan er det lidt, når man snyder. Men det er Tobias, han vandt. Tillykke, gamle dreng. Der står en bare flødeboller ude i køkkenet. Der var du heldig. Det er noget pisse, jeg aldrig vinder de der apps der. Det er så ærgerligt, det er det. Du har også ikke engang prøvet. Men hvad er han Lauges rekord? Og så kommer han, så har han lavet 122. Ja, jeg er fuldstændig. Nej, jeg har gjort det 100 med lige. Nej, min er 103. Nej. God søndag til jer derude, ikke? God søndag til jer derude. Der kommer en video lidt senere. Se lige stille. Der kommer en video lidt senere med noget Pokemon Go opfra, hvor vi har rendt rundt her. Der kommer lige en video mere. Men det her, det var weekendappen i sommerhuset. Tobias har vundet en par flødeboller. Jeg havde ellers håbet, at jeg vandt det hele den her weekend. Sådan det. Ha' det godt. Hej hej.